Når man har fået stillet diagnosen astma og kommer i behandling, så vil målet altid være, at man har så god kontrol med sygdommen, at man kan leve et liv, som om man ikke havde astma, at man kan gøre de ting, man gerne vil, uden at få astmasymptomer. Og altså, i og for sig glemme det meste af det tiden, bortset fra, når man lige skal tage sin medicin. Grundlæggende er astmabehandling noget, man skal tage fast hver dag, enten en gang om dagen eller to gange om dagen. Og så har man noget medicin ved siden af, man kan tage, hvis det bliver værre, altså man får symptomer. Nogle gange kan man blive nødt til at øge dosis. Nogle gange kan man blive nødt til at få mere end en slags langtidsvirkende luftfartsudvidende medicin oveni. Man kan også få en pille, som man tager en gang om dagen, som også har effekt på den her irritationstilstand i luftvejene, og også virker luftvejsudvidende. Hvis ikke det er nok, så vil man kunne blive henvist til en klinik, der ser patienter med svær astma, og så vil man typisk gennemgå et længere udredningsprogram. Patienter, der har astma, som hyppigt har behov for en prednisolonkur for en akut forværring i deres astma, bør henvise til nogen, der kan finde ud af, om de vil have gavn af at få biologisk medicin for deres astma. Biologisk behandling til astma går jo ind og griber langt mere ind i nogle af de processer, der ligesom driver astmaen. Så den ikke kan lave så meget irritationstilstand i luftvejene, og dermed så får man ikke så mange af de der forværringer. Man kommer på klinikken og får indsprøjtning med et eller andet antal ugers interval, og efterhånden kan man også tage medicinen derhjemme, og så på den måde få bedre astmakontrol. Hvis diagnosen astma er stillet, er det meget få, der faktisk skal holde op med at tage deres medicin. Også i perioder, hvor man har det godt med sin astma, skal man huske sin medicin. Det er forebyggende medicin, og det skal holdes ved lige. Det er ikke sådan, at man får symptomer 3 dage efter, man har holdt op med at tage sin medicin. Det er jo forebyggende astmamedicin, man har fået. Så vil der ofte ske det, at man går og taber lidt mere luft hele tiden, så ens lungefunktion bliver lidt lavere. Og hvis det sker meget langsomt, er det ikke sikkert, at man lægger mærke til det. Okay. Velkommen til. Tak. Så det er meget vigtigt, at hvis man i samråd med sin læge beslutter sig for at holde pause med medicinen, at man bliver fulgt op og får målt sin lungefunktion og får ligesom taget en snak om, jamen er det nu reelt sådan, at man ikke har symptomer? Eller er man måske holdt op med at gå til spinning eller fodbold eller håndbold eller tage trappen eller hvad det nu måtte være? Fordi man i virkeligheden har nogle symptomer, der begrænser ens aktivitetsniveau. Og vi er klar, så du må gerne suge ind. Op. Ja, det er flot. Godt. Hvis man skal have den bedst mulige forebyggende effekt af sin astmamedicin, så skal man tage 8 ud af 10 doser af sin medicin. Vi har ret mange patienter, der bliver indlagt her på Hvidovre Hospital hvert år med en akut forværring i deres astma. Langt, langt hovedparten af dem bliver indlagt, fordi de ikke har passet deres forebyggende astmamedicin. Hvis man har astma og for eksempel går hos sin praktiserende læge, og man får meget medicin for sin astma, og til trods for det har mange symptomer, eller for eksempel har hyppige forværringer, så synes jeg, at man skal snakke med sin egen læge om ikke man kan blive sendt videre til en astmaspecialist. Altså det kan være en lungemediciner eller en allergilæge, eller en, der sådan interesserer sig lidt mere for det, og som ligesom har det som sit hovedområde, og blive gennemgået med henblik på, om der er noget, man kan gøre bedre. Man skal ikke sådan beslutte sig for, jamen jeg har jo også astma, så det må være sådan, at jeg vågner om natten og skal tage noget anfaldsmedicin, eller at jeg ikke kan spille fodbold, eller at jeg ikke kan løbe mig en tur. Det skal man ikke sådan acceptere, at jeg har astma, og så kan jeg ikke det. Så må man gerne prøve at spørge, om ikke der er nogen, der kan kigge lidt nærmere på det, og se, om ikke man kan få justeret behandlingen lidt, så man kan nogle af de ting. Fordi udgangspunktet er jo, at man som astmapatient skal kunne gøre det, man gerne vil, også når det kommer til fysisk aktivitet.